I går holdt Dansk Kinderægforening byttemesse i Brønshøj. Vi har besøgt formanden, der har 4.000 figurer fra kinderæg. Herinde bag den her dør i Glostrup, der bor Ole Sørensen, har formand for Dansk Kinderægforening. Hvad fanden er det for noget at bruge sin tid på? Ja, men altså, det er en hobby, ikke? Altså, jeg synes jo, det er bedre end naboen, når han samler på Lego-klodser, ikke? Så har du sådan nogle tykke bøger her. Ja. Hvad fanden bruger du dem til? Jamen, det er jo, når man skal på loppemarked for eksempel, så skal man finde noget specielt, ikke? Så kan man lige slå op og se, om det er nu det rigtige. Ja. Det lyder fandme godt nok spændende. Men hvad glæde har vi andre af det her? Hvad har samfundet? Altså, skulle du ikke hellere bruge din tid? Du bruger jo en helvede med tid og penge på det her pis. Ja. Altså, samfundet har nok ikke noget glæde af det. Jeg tror kun, der er nogen, der har glæde af det. Det er dem, der producerer det. De er rigtig meget glæde. De er meget glæde af det, ikke? Ja. De sælger sådan cirka 4 milliarder om året. Hvad med chokoladen? Den smager jo af helvede. Ja, det kan komme til, hvis man spiser mange af dem. Men er det virkelig rigtigt, at der er folk i flere år, der har samlet på det her? Ja, det er det faktisk. Jeg har selv samlet sine 2000. Og så er der nogle af vores medlemmer, der har samlet endnu længere. Hvad tager I så op på sådan nogle fælles rejser og sådan noget, hvor I sidder og kigger på hinandens æg og sådan noget? Nej. Hvor mange har du med? Jeg har næsten 4.000 forskellige. Er det noget, der er penge i? Jeg har en enkelt figur i min samling, som er vurderet til 350 euro. Hvad er det for en? Den er ikke... Nej, det gør jeg ikke. Den er låst ind, ja. Den er låst ind, ja. Det ville jo være rigtig fedt, hvis du giver viser den der er skidyr. Det behøver sgu da være rigtig det lige 350 euro, det er sgu en slags penge. Ja, det ganger det med 7,5, ikke? Ja. Altså, det er så den dyreste, jeg har. Okay, jeg skulle lige regne ud, hvor meget. Det er så... Jamen, det kan du jo. 2.500. Jamen, hvad fanden bruger man det til? Det er toppen. Det er jo ikke fint. Ja. Hej David. Vil du være... Jeg vil sgu lige, altså... Nej. Jamen, det kan sgu noget. Nej, jeg har masser af tid. Så spil bare ud, hvad det er, du vil. Ja, snak du bare via op. Nå, jamen, jeg tror, det var noget vigtigt, du var i gang med. Det var så... Jamen, nu kan jeg ikke huske, hvad du spurgte om. Men, nej, det er sgu lige bare bare sige noget. Ja, jamen, det kan vi også. Men jeg kan da sige, at der er omkring 1 million samler på verdensplan, som er registreret. Og udover af dem er der de 800.000 i Tyskland. Nå, for helvede. Så det var sgu så godt. Det siger jo lidt om interessen. Ja. Jamen ved du hvad, det er bare totalt i orden. Vi ses. Hvad handler det om? Er der nogen historie i det her? Nej, ikke det, der ligger her. Har du noget i den? Vil du ikke have en med? Vil du være, Ole? Jeg giver sgu høre med om dine kinder. Det kan jeg sådan set godt forstå. Skal vi sige, det er det, du? Ja, lad os gøre det. TV2-nyhedernes Torben Hansen havde været ude at se på kinderæg. Der skal vi nok lige have med, at den David, han taler i telefon undervejs, det er David Trads, har jeg ladet mig fortælle, Nyhedsavisens chefredaktør. Men med mindre Torben Hansen bliver headhunted af David Trads, så kan det jo være, at vi ser ham igen. Det var en fin lille reportage. Ja.